bil, så kan du lære det. Du skal ikke tro, du kan stå der uden at blive ramt af et fly. Det er også lidt uheldigt at være den eneste bil i ørkenen, som bliver ramt af det eneste fly i ørkenen, ikke? Ja, rigtig trist. Hvad så allesammen? Velkommen tilbage til en ny video. Det er tid til, at vi skal spille noget mere Beam NG Drive, som er navnet på det spil, som vi alle kender som det spil, hvor man ødelægger ting. Hvilket er det her spil? Og jeg har fundet en rød bil. Jeg har også fundet den her base frem, som er det gamle krigsfly. Det er rimelig længe siden, vi har leget med det her, men der er en ting, jeg kan huske, som var rimelig cool ved det, og det var, at vi skal lige starte det op først. Hvordan er det nu, man gør det? Sådan der. Propellerne er i gang, så hvis vi sætter speederen i bund og får dem til at dreje endnu hurtigere. Ja, der er godt fart på nu. Prøv at se. Sådan der. Vi kører ind i propellerne med bilen. Det er meget sikkert. Det gør man også i virkeligheden, hvis man er syg i hovedet. Det er heldigvis ikke virkeligheden. Okay, vi kører ind forfra. Er I klar? Er I klar? Jeg er klar. Skal lige snitte den. Wow! Det er den smarteste måde at åbne kølerhjelmen på. Prøv at se. Ja, okay. Nu får den lidt bedre fat. Ja, det var ikke så godt. Ja. Det kunne bilen ikke lide. Men sjovt nok, den kører stadigvæk. Det er jo det, vi kender spillet for. Bilerne, de elsker at køre videre efter at være blevet fuldstændig smadret. Okay, den anden propel, den skal også have lov at prøve. Ja. Wow, der gik motoren i stykker. Prøv at se bilen. Den tænker bare, what? Hvad skete der, mand? Hvorfor gør du det der ved mig? Det der er bare overhovedet ikke særlig sjovt. Hvad sker der, hvis man tager en bold? Den punkterer. Sjovt nok. Bold. Ja, okay. Som vi alle ved, så en bold er den største trussel mod et fly. Prøv at se. Det der, det vil du ikke ønske skete i virkeligheden, at dit cockpit bare splittes op. Hvordan skete det der? Det var bare en lille gummibold. Okay, jamen så ved vi det. Og det er ikke engang, fordi det er nogle hårbold. Det er bare sådan her lille, sød ting. Prøv at se, hvor sød den er. Spiller fodbold. Og nu er der fart på, at vi endda er røde og hvide. Fordi vi er Danmark. Lige bagding. Ja, der var mål der. Så er det et kæmpe mål. Flot. Jeg har fundet nogle ting, vi skal prøve i dag. Jeg har downloadet den her hammer, ikke? Fordi den så rimelig voldsom ud, og det er vist også noget med, den er ret voldsom. Man kan faktisk få den til at sådan spinde af sig selv. Jeg skal lige prøve her. Sådan der. Ja. Og så kommer den ellers op i fart. Og den kan køre hurtigere endnu. Det er sådan, det tager lige i den tid, før den kommer helt op i omdrejning, ikke? Så vi skal lige ind i den. Wow, okay. Vi skal lige ind i hammeren, mens den kører rundt. Det er det bedste tidspunkt at køre ind i en kæmpe hammer på. Det er, når den kører sådan 500 km i timen. Wow! Ja, okay. Den fik først lige lygten, og så resten af bilen i andet slag. Det er så ret sygt ud. Fuld fart igennem. Undgå at blive ramt. Undgå at blive ramt. Undgå at blive ramt. Åh, vi blev ramt. Ej, der var ellers en rimelig god chance for at bare køre igennem. Det ligner sådan, at den har fået... Jeg ved ikke, hvad det ligner. To ben, der... Ja. Ser ikke for godt ud i hvert fald. Ej, jeg tror altså godt, vi kan komme igennem uden at blive ramt. Gør det. Åh, sådan der, det virkede. Ja, ja. Nemt. Vi skal lave flere ting med den her hammer lige om lidt. Jeg skal bare lige forsøge en ting, som jeg faktisk blev inspireret af en af jer i kommentarerne for lang tid siden. Jeg kan bare huske, hvad det er, fordi det var en god idé, men jeg har bare glemt at gøre det hver gang. Så nu gør vi det, okay? Yeah. Vi skal først bruge en lastbil, fordi det er sådan en stunt med en lastbil. Og bag på lastbilen skal der sidde det, som der normalt sidder bag på en lastbil. Nemlig et hus. Ah, okay, ikke et hus. En trailer. Hvor er traileren? Den er lige her. Okay, vi tager traileren på. Sådan der. Virkelig smukt. Og så sætter vi faktisk bare speederen i bund, fordi vi skal køre ind under traileren med bilen, mens lastbilen kører hurtigt. Det har jeg ikke prøvet før. Det er et af de der stunts, som man måske har set i virkeligheden, og som man virkelig godt kunne tænke sig at prøve i et spil, når man har muligheden. Og det har vi. Jeg kommer ikke til at kunne styre lastbilen, for jeg skal styre den røde bil, mens vi kører ind under traileren, men jeg kan sætte speederen i bund i den her, og så bare lade den køre lige ud, og håbe på det bedste. Sådan der. Jeg tror, vi vil gå efter at køre 100 km i timen, hvis lastbilen overhovedet kan det med traileren. En anden ting er, at den her bil måske er for høj. Det tror jeg, vi prøver lige. Okay, jeg skal bare tilløbe, så kan jeg godt måske smyge mig igennem. Lige en anden ting, vi skal lige dreje den her ind. Sådan der. Okay, er klar? Fuld fart fremad. Indhent lastbilen, tak. Det er ikke nogen hurtig bil, det her. Er klar? Ah, nej. Der er lidt for højt tag på den her. Det dur ikke. Okay, den her bil, den er lavere, og den er hurtigere, og så har den nogle seje lygter, der kan gå op sådan her. Er jo snart. Fuld fart på lastbilen. Det kører. Og vi kører. Godt. Ja, lastbil, du skal bare lige op på 100 km i timen, så er det sjovere, du ved, ikke? Vi nærmer os en god fart. Jeg tror, at lastbilen kører 100 nu, eller mere. Okay, ind under. Det virkede.
Nej, det virkede rent faktisk. Okay, jeg prøver lige igen. Vi skal lige indhente den. Kom nu, kør. Det kunne være fedt lige at tage en gang til, uden at smadre os selv. Fuld fart. Ja. Kom nu. Vi kører 170. Det er ikke noget særligt sikkert stunt, det her. Okay, slow motion. Åh, vi rammer lige hjulet. Og vi ja. Det er også fordi, det var slow motion, så det er lidt svært at styre. Men det lykkedes. Rent faktisk fedt stunt. Jeg kunne jo være stuntman i BeamNG Drive, hvis det rent faktisk var en ting, man kunne være. Det er jo teknisk set, ikke? En lastbil på afveje. Det er ikke anbefalet at køre med trailer eller lastbil midt i ørkenen på bumpede veje. Den flyver traileren er gået i stykker. Der er et hul her. Den holder nu meget godt, altså. Den kan sikkert også stadig køre efter der. Ja, ja. Der er en lille smule røg ud af motoren, men altså, en lille smule røg. Det har aldrig skadet nogen. Med mindre det cigaretter selvfølgelig, fordi det kan du dø af. Hvad med lastbilen? Hvad siger den til at komme ind i dødshammeren? Ja. Indtil videre siger den, yes, let's go. Den bliver ramt her. Damn, boy. Hele førerhuset, det flyver bare. Og det fede ved hammeren, det er, at den kan ikke gå i stykker. Den er faktisk udødelig, så vi kan også lige tage... Ja, hvad skal vi ellers tage? Skal vi prøve traileren? Ja, den bakker vi lige ind i. Selvfølgelig gør vi det. Kom så, trailer. Jeg ved, du kan. Det er lidt mærkeligt at rykke den her på den måde, men... Sådan der. Ja. Den gik bare igennem. Fedt. Ja, hammeren, den er bare fuldstændig ustoppelig. Det kan jeg godt lide. Stor fan af hammeren. Ja, der kan man virkelig tale om et godt... golfskud. Det lignede nærmest et golfskud. Prøv at se, hvor langt den flyver. Den kører stadigvæk endda. What? Hele vejen herover fra. Og hele vejen herhen. Kan I gætte, hvor den blev ramt af hammeren? Kan I overhovedet gætte det? Det er meget svært at se. Der er en kæmpe bule her. I sidste BeamNG Drive video, der kørte vi med en lastbil, som havde sådan en kæmpe kofanger foran. Eller skal man kalde det en plov? Det var i hvert fald rimelig voldsomt. Den skal vi prøve. Jeg skal bare lige parkere traileren på tværs, så vi kan køre igennem traileren i midten. Med den lastbil. God idé. Ja, det er en god idé. Godt, vi kører herhen. Vi vender bare rundt her og erstatter den. Drifter en lastbil. Det ser man ikke hver dag. Vi skal lige her. Nej, vi satte den bare med sammen. Okay, finder den her. Det er en... Ja, først og fremmest er det en lastbil. Den var der. Og så var det den her. Det kan være, I kan have set min forrige BeamNG Drive video, hvor vi brugte den her til rigtig mange sjove ting. Så det kan I gøre, hvis I har lyst. Der er i hvert fald link op i højre hjørne. Det er den her. Prøv at se, hvor smuk den er. Den kan køre igennem alt. Den er ustoppelig, fordi sidste gang, der var den rimelig ustoppelig. Nu prøver vi at køre igennem en kæmpe lastbiltrailer. Kører den rigtige vej overhovedet? Ja, det gør. I'm ready for this. Slow motion. Ja. Yeah. Okay. Ploven, den gik nedenunder traileren, så det var faktisk bare lastbilens førerhus, som rent faktisk stod for hele slaget. Skal vi lige give det her et forsøg? Se om ploven er udødelig. Vi kan snitte den, uden der sker noget. Der er sket noget der. Men altså, i det store hele, så ploven, den er jo faktisk okay stadig intakt, ikke? Det er lastbilen også næsten faktisk. Skal du lige ind, søde bil, man? Skal du lige ind i her, den lille plov her? Skal du derop? Det kan jeg mærke, du skal. Ja, okay. Ja, det ligner ikke en lastbil mere, men det er det, tro mig. Udstødningen hænger bare og dingler. Det er altså din skyld, bil. Hvad tænker du på, mand? Skal jeg kraftedeme ikke bilde dig ind det der, altså? Jeg er ikke sikker på, at det virker, vel? Men det er fordi, vi har også den her kanon. Den der, ja. Den sætter vi her. Og så kan vi jo gøre det. Jeg skal, okay, for det første, jeg skal lige se, om vi kan køre ind i hammeren. Fordi den her kanon plejer... Den er jo sådan nærmest bare et solidt stykke. Jeg har ikke set den gå i stykker nogensinde. Så jeg tror bare, den vil flyve nu, hvis vi gør det her. Men nu prøver vi. Ja, der kan I bare se. Den tager ikke skade som sådan. Næsten. Okay, den har fået en lille bule der, ikke? Men ellers ikke. Men det var ikke det, jeg ville prøve. Jeg vil lige prøve at skyde kanonkuglen ind imod hammeren, mens den er nede ved jorden, ikke? Okay. Det bliver nok lidt svært at ramme, men det er et forsøg værd. Så tænker jeg, at kuglen kan fungere som sådan en golfbold, der bare rører helvedes til. Lines helt op her. Ja, jeg tror, det er godt. Jeg skal bare time det rigtigt. Jeg skyder nu. Det var sgu da perfekt nærmest. Den er bare totalt smeltet sammen med hammeren i stedet for. Der er en ting, vi har glemt. Og det er vores allesammens campingvogn. Som vi elsker. Og holder meget af. Den skal derfor ødelægges. Hvilket jo er logisk. Jeg kan ikke ramme.
Nej. Okay, nej, det er ikke bilen. Ja, okay. Ram begge to på en gang. Det er så sygt ud. Ja, vi tager den igen. Den her gang skal vi kun ramme campingvognen. Ja, det lykkedes. Og ved I, hvad det fedeste er? Det er, at man har stadig alt, hvad man skal bruge. Man har et badekar, og man har et lokum. Man skal ikke bruge mere på en campingtur. Skal man det? Nej, det skal man da ikke. Okay, måske et køkken og en sofa og en seng. Teknisk set, så kan man bare sove i badekarret. Alle børnene cyklede i skole, undtagen Vammer. Han kørte i skolebus og blev ramt af en hammer. Så er det bare ærgerligt, at Vammer ikke er noget navn, vel? Men det rimer på hammer, så det tager vi. Her sidder Vammer. Han sidder nærmest bagerst i bussen. Det er et rigtig heldigt sted, når man bliver ramt af en hammer foran. Dem, der sidder foran, de er overlevet ikke, men jeg tror rent faktisk, Vammer har det fint nok, så længe han var spændt fast, men det var han nok ikke. Mens vi stadig har gang i hammeren, så skal vi også lige prøve at tage flyet ind i det der fly. Yes, jeg tænker, at jeg vil prøve at ramme i toppen, sådan så jeg lige skal nå at lette. Hvis man kan nå det, op med landingsstellet. Og sådan der. Vi ramte faktisk lige spændt. Nå, okay. What? Prøv at se hammeren. Der er noget galt med spillet. Der, eller hammeren. Jeg ved ikke, har vi rent faktisk ødelagt hammeren? Eller nej, nu er den normal igen. What? Okay, fair nok. Fair nok, at du opfører dig sådan der lidt mærkelig hammer. Det skulle du have lov til. For god undskyld, så er vi nødt til også lige at gøre det i bunden. Det kan være, at man får et andet resultat. Vi slap rent faktisk igennem. Det var jo ikke meningen. Jeg giver lige en landing et forsøg. Det er altid en dejlig ting, når det lykkes. Når det ikke lykkes, så er det knap så dejligt. Okay, ned med landingsstillet. Ned med farten. Jeg skal lige se, hvor jeg er. Her. Wow. Mine passagerer, de er allerede ved at brække sig af søsyge. Eller flysyge. Hvad kalder man det? Jeg ved det ikke. De er i hvert fald ved at blive syge. Land. Åh, det går sgu da godt. Prøv at se, hvor smuk landing det her bliver. Au. Vi har mistet noget. Det er fint nok. Alle er overlevet. Sådan. Yes. Ja, okay. Lad være med at dømme mig. Det er jo bare en nødlanding. Altså, så længe ingen dør, så er det fint nok. Farvel, jul. Prøv at se, hvor smuk en landing det var. Hjulet er helt lige. Propellerne, de er også fuldstændig som nye. Vingen, den er halvt så lang, men det er bare for at spare noget vægt. Det er rigtig smart, faktisk. Der er vel ikke så meget andet, tænker jeg, end den her, vi også lige kan køre ind i. Så har vi ligesom gjort alt det, som man burde gøre. Spørgsmålet, om den går i stø. Det gjorde den overhovedet ikke. Oh, wow. Den hamrede bare lige ned i fadet. Vi kalder det bare fadet. Selvom det er glad. Men nej, den overlevede rigtig flot. Har den fået en bule? Det tror jeg ikke. Nej. Det er så god som ny. Okay, ved I hvad? Ellers så tager vi lige ladet op. Og så hamrer vi ned i førerhuset. Er I klar? Den er godt nok robust. Prøv at se en lille bule. Den der hammer, den har vi ellers brugt til at maltraktere alt muligt, men vores dumper truck, den tager overhovedet ikke skade af det nærmest. Direkte ned i førerhuset. Kom så, hammer. Jeg tror på dig. Nej, okay. Dumper trucken vinder her. Der er lidt, der falder af, men det er jo bare sådan ydre skader, ikke? Hammeren, den er lige ved at give op. Men jeg kan ellers godt lide hammer. Du har gjort det rimelig godt. Den almægtige dumper truck er ubesejret. Wow. Det er bussen, ikke? Eller hvad? Nej, du skal ikke sidde fast, bus. Hvad mener vi skulle køre over dig? Ja, nu sidder jeg bare fast. Nu er det faktisk bussen, der har vundet over dumper trucken, fordi vi kan ikke komme videre. Gør det sådan der. Remove. Og bussen. Kan du køre? Kan du køre? Det må vi få se. Selvfølgelig kan du køre. Tak fordi I så med på denne video. Jeg håber, I kunne lide den. Husk, smid et like, hvis I vil se mere af det her spil. Så kommer der nok noget mere. Og ellers må I have en rigtig god dag. Jeg håber, vi ses i min næste video. Ses.